Luxa, sammen med. Valder. Det her, det er et spil, vi begge to spiller, faktisk. Så, ja. Håber, I vil kunne lide den her serie. Og jeg har forresten fikset skærmen, kan I se? Så, ja. Valder, finder du en bane? Jamen, jeg tænker, at vi skal spille et... Har du overhovedet fået en invite? Nej. Så må jeg heller lige invite dig. Og hvis nogen tænker mig, hvor får jeg Skype, så er svaret nej. Altså, hvis der er nogen, der gider se det her. Sådan der. Jeg har ikke fundet en nu. Nej, vent. Sådan der. Jeg tænkte, vi skulle spille den bane, der hed Survival eller en Dipsitor. Hvor ligger den på Games? Nej, prøv at, når jeg går ind på den, ikke? Så når jeg er inde, så kommer du nemlig med ind. Jeg skal bare finde en, hvor der er pladser. Maybe. Altså, hvad er det? Hvor nu er jeg ikke i party med dig mere. Hvad? Jo, jeg er i party med dig. Okay. Og i den her episode her, der vil vi gerne fortælle lidt om os selv. Ja, vi vil fortælle Det har vi ikke rigtig gjort. Venner, ja, jeg ved godt, hvad jeg skal for det her tøj, jeg har, men jeg har også lidt lille, hvad jeg synes. Lukas, er du på vej ind? Hvad? Er du på vej ind? Nej. Så, pause lige videoen. Så længe, altså. Så sæt. Så er vi tilbage sammen. Ja, det var lidt... Vent. Nu er jeg skærm. Hvad sker der ikke? Det er rigtigt. Der må jeg høre lige så. Ja. Jeg ved ikke, hvordan skærmen vil reagere på det her, men Valder, ind med os. Er du inde lige nu? Nej, er du? Ja. Yeah. What the? Prøv lige at vente. Der. Udfør. Luk ind igen. Det er meget, prøv at vente alle sammen. Skal lige se her, ja. Det er Kenzo, hvis nogen ikke har ham. Prøv en mig. Hvad lige? Dude. Er du inde i noget game? Ja, der er lidt tekniske problemer alle sammen, men jeg ser nu inde. Hej! Hej Lukas! Hvad så, min ven? Og det er sådan, at jeg har spillet det her før, så jeg har... Jeg faktisk også det værste. Og vi skal spille os op her. Look out for the snowballs! Vil du starte med at fortælle om dig selv? Ja, det vil jeg da rigtig gerne. Jeg er glad for popmusik. Og det er derfor, jeg er klædt ud i Roblox som Michael Jackson. Jeg elsker lige survive. Det er derfor, og jeg kan rigtig godt lide Michael Jackson musik. Ja, jeg ved godt, Michael Jackson er noget lort, tænker nogle af jer. Men mig og Valder, vi kan... Valder, var der ikke noget med lort? Men jeg kan lide Lego. Lukas! Ja. Jeg er her! Hvordan hed? Og mig og Valder, vi kan lide begge to, eller... Vi kan begge to lide Lego, mener jeg. What the? Det er survival, Lukas. What just happened? Prøv at se, hvad jeg har. Er du? Ja! Get ready. Hvor skal vi hen? Du skal søge dækning. Der står, hvad der kommer. Tele. Jeg vil bare foreslå, at du går ind i bussen. Jeg finder mig et andet sted. Jeg skal op i skovstenen.
Hvor skal vi gå hen? Gå ikke ind i huset. Nå, gå ikke. Get away, motherfuckers! Jeg var heldig. Walter, hvordan kører man den der fjeder? Nå, det er noget, jeg har sparet op til. Jeg har ikke råd til den. En jetpack! Jeg ved, hvordan du styrer sådan en. Hvad er det nu? Der vil jeg bare gå ind under noget nu, Lukas. Okay. Ja, den her serie... Den her serie... Han er med dig, ham der. Den her serie, den kommer vel... Fuck. Den her serie kommer vel til at køre lidt tid. Tror vi, mig og Valter i hvert fald. Ja, fordi sidst vi spillede, der vil vi gerne undskylde, fordi der havde vi åbenbart sat Bandicam til op til 10 minutter. Men nu har vi... Minecraft! Jeg laggede du også det? Det er mega sejt! Det skal lige siges. Der kommer også en net. Fordi vi kender mig, hvad vi kender til Creepers. Det er fordi vi begge to spiller Minecraft. Og vi vil undskylde meget for det der, som Valter sagde med Bandicam. Og meget undskyld for Drænersang. Fordi Drænersang er mere videoen kunne stoppe i 3 minutter, så vildt, men det er altså... Jeg har sat den til det her, så det vil ikke stoppe, men hvis det går 10 minutter. Ja, det er til. Jeg har taget. Hvad? Ja, Lukas, du var kun også 2, der overlevede. Exciting? Ja. Get ready, 3, 2. Og hvis I også spiller Roblox, så vil vi gerne have, at I skriver spil, som er sjove, med i kommentaren. Ja, hvis I overser vores videoer, som I kan jeg ved, hvad vi gør. Eller, jeg ved det ikke. Jeg håber det er det. Ja, Lukas, jeg står på stjernen. Hvad kan gå lige lidt plads? Jeg er sejt. Er det min tur til at fortælle om det? Jo, du gør det noget at fortælle om min personlighed. Hvad er jeg spørger om mig? Har du fortalt om din personlighed? Ja, det er lige det. Jeg er... Wow, fuck! Jeg går med briller. Han er på en 4S. Der er ikke så meget at sige. Shit. Der er ikke så meget at sige, fordi... Nå, men så er det jo min tur. Som jeg vil sige for det første. Jeg får ikke briller. Den bedste. Shit, fuck. Nu er det orange. Bare orange. Det er orange. Orange. Og pære og ananas. Pære? Det er apple pære. Men videre til... Orange! Nej. Orange! Pære! Please? Jeg kan godt lide at gå sådan noget fancy tøj. Det kan jeg også faktisk. Jeg har mørk hår og blå øjne. Ja, sådan her. Jeg har lidt blå op på lige det. Og jeg går rigtig meget... Nu til at tale højere. Jeg kan ikke høre, hvad du siger.